derude så bliver klokken to det er onsdag og vi skal til at i gang med en af vores klassiske onsdags omvisninger her inde på den virtuelle herregård inde på historiefortælleren .com. og som sædvanligt så, så skal vi på en lille tidsrejse ved hjælp af den her virtuelle herregård og høre lidt herregårdshistorie og adelshistorie og det er jo på sin vis næsten lidt en sørgelig dag fordi det er anden sidste gang vi har sådan en stream så det lakker mod enden men øh, det skal selvfølgelig ikke holde os tilbage i dag har jeg valgt et øh, ret interessant emne Øh, synes jeg selv i hvert fald. Øh, det skal handle lidt om adelige på Gammel Estrup i kongens tjeneste. Og med det mener jeg altså lidt om de her adelsfolks øh, forbindelser til kongehuset. Og jeg har valgt tre små forskellige nedslag i tre forskellige perioder for ligesom at undersøge den her forbindelse og adelens rolle som kongens tjenere. For oprindeligt, så var det jo forbindelsen til kongen, adelens krigstjeneste, for kongen, der i middelalderen gav standen de her, den her store rigdom, magt og de her mange privilegier, som, som standen var, var præget af. Så det er det, det skal handle om i dag. Det skal handle om at være i kongens tjeneste. Og vi starter vores forløb ved hoved... Øh, eller vores formid... Øh, vores omvisning ved hovedbygningen, som sædvanligt her. Og øh, til det, at jeg der ikke har fulgt med før, så bruger vi den her virtuelle herregård his, inde på historiefortælleren, hvor der er en masse 360-graders billeder af gammel Estrup's sale og gemakker til at fortælle historie. Vi bevæger os op igennem forskellige perioder hver gang vi går op ad trappetårnet. Øh, selvfølgelig ikke i bogstaveligt forstand. Øh, og vi starter udenfor i dag. Og middelalderens kongebesøg på Gammel Estrup, de har varieret en smule. Øh, vi hører om Gammel Estrup første gang i 1340, hvor herregården, eller festningen her, blev givet tilbage til herremanden Anders Jensen. Og øh, efter at have været... Øh, sandsynligvis har været beslaglagt i forbindelse med uroligheder i landet og den her pantsættelse til de holstenske grever. Men det første, vi kender til, hvor der rent faktisk er en konge på besøg her, det er, det hvor Valdemar Adderdag under uroligheder i 1359 brænder Gammel Estrup ned. Enkefruen her på Gammel Estrup, det hedder Johanne Brock, har sandsynligvis ikke støttet hans... Øh, forsøg på at samle riget, så det bliver, det går altså grueligt galt. De følgende besøg, de har nok været lidt mere venligt stemt. I hvert fald så nævnes det, at Johannes søn her, Jens Andersen brok, øh, at han har haft et godt øh, forhold til Margrethe den Første, og han sidder i rigsrådet og er drost og alt muligt øh, spændende. Så, så der, der, øh, der er den her forbindelse vist blevet genoprettet. Og han må også have genopbygget en stansmæssig herregård, eftersom at han modtager kong Oluf på gården i 1386. Og vi ved ikke meget mere om, om den her forbindelse om hvad der helt præcist har foregået, men vi ved at det har foregået. Og generelt så er der så gælder det at der er en rimelig omgang med kongehuset for de slægtsmedlemmer her der sidder i Rigsrådet. Det der er man jo kongens rådgiver. Og øh, i Margretes tilfælde øh, øh, hvad det hedder øh, regentens, øhm, og øh, hvad det hedder, øh. men særligt i renaissancen, der er der en nær forbindelse imellem øh, hermanden på Gammel Estrup og, og kongehuset. Og det, øh, det er imellem hermanden Eskebrok, som vi skal ind og møde nu, og kongen Christian den 4. Og de hænger fa faktisk begge to på væggen hernede i vores lille fruerstue, der er sådan et renaissanceopholdsrum. Eskebrok, ham ser man over på væggen her, og jeg kan lige komme lidt tættere på, så vi kan se portrættet af ham der. En rigtig fin renaissance her med sværet i siden og de gyldne kæder som et symbol på hans stand. Og Eskebrok, og i den tid han lever i, der er der ved hoffet, der eksisterer der, det den sådan er kendetegnet det i mange tilfælde i hvert fald, det er, at der er en meget markant drukkultur ved hoffet omkring Christian den 4. Og det fremgår også af Eske Brocks dagbøger. Det var sådan, at Eske Brock her, han skrev, øh, han skrev dagbog øh, i det der gang eller det der kaldes en almanak, så det er ikke sådan en dagbog, hvor man skriver sine dybeste følelser ned, men det er sådan en skrivekalender hvor man kan, notere de vigtigste begivenheder. og her har han meget, her noterer han oftest øh, sin daglige gøren og laden, handler osv., men han noterer altså også den her tætte forbindelse, skriver, når kongen er på besøg, den kongelige majestat, som han omtaler ham i dagbøgerne, og og, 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 noterer, hvad de giver sig til, både i rigsrådet, og, men øh, måske det ham her i er, er allermest kendt for, i forbindelse med den her drukkultur, der eksisterer inde ved hoffet, de her små kors, han sætter i sin dagbog. Og man kan lige ane øh, nogle kors på billedet her. Jeg kan lige prøve at komme endnu tættere på dagbogen her. Det han gør, Eske, han har sådan et meget specielt system i forbindelse med det her med at drikke sig fuld. Og øh, det han gør, det er, at hver gang han har fået noget indenbords, så markerer han i dagbogen, hvor, hvor vild hans brændert har været. Øh, normalt øh, er der en. Lodret streg, og så bliver øh, hans rus, altså hvor fuld han bliver, det bliver altså gradueret efter øh, antallet af vandrette streger på tværs af den her lodrette streg. Og oftest i bogen, der er der bare en linje. Der er, I alle de her dagbøger, vi har bevaret fra Eskebrok, øh, der er der 137 kors fordelt rundt omkring i, i dagbøgerne. Og der er 105 af dem, der bare har en linje, som vi kan se her, er der et par stykker. Så er der 23 med to linjer, og så er der 8 med tre, og én enkelt gang i dagbogen. Og det er den side, vi kan se her. Der er der fire linjer på tværs, eller fire vandrette steger på tværs af den her lodrette streg. Og så øh, så står der Libera Nos Domine, som vi kan se her ved siden af. Og øh, det skal nok oversættes med noget i retning af, hvor herre bevares. Og det knytter sig altså til... <laughs> lige præcis de her fire streger den ene gang hvor han bl bliver afsindigt fuld så er der også stille i dagbogen lidt efter øh, to dage eller sådan noget øh, men det knytter sig altså til en tur med Christian den 4. her kongen som vi kan se her han hænger også inde i renaissance salen jeg kan lige vise hvor han hænger han hænger herovre på væggen og øh, vi kommer lige tættere på her igen og øh, det er altså de her fire streger og, og teksten, hvor Herre bevares, nede under Liberandos Domine, det, det bliver skrevet i dagbogen i forbindelse med en tur til øh, Bergen i Norge, hvor Eske og hele rigsrådet og Christian den 4. de er op og slår til Søren sammen med bystyret der. Og øh, det må altså have gået vildt for sig, for det er den eneste gang i bogen, der er de her fire linjer på tværs. Og generelt så gør det sig gældende, at når Eske han drikker øh, alene, altså uden kongen, ikke helt alene, men måske... Øh, med nogle andre besøgende, eller med sin kone, eller til aftensmaden, så er der kun øh, 12,6% af korsene, der har mere end en streg over. Så der, der, er han altså rimelig adrolig. Øh, men når han er sammen med kongen Eskebrok, så er vi oppe på, at 55,9% af de her kors, øh, de altså har mere end en, en, streg. Og det understreger jo blandt andet den her drukkultur, der eksisterer ved hoffet, og vi har der findes mange mange andre historier om Christian den 4 her og hans hans lemfældige omgang med alkohol. For eksempel så drikker han Frans Ransau, en af sine svigersønner, så fuld, at han ender med at falde i voldgraven ved Rosenborg Slot og, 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 og dø, og dør er det. Øh, på trods af kongens øh, forsøg på at redde hans liv. Og øh, de her vaner, dem har han nok fra sin far, Frederik den anden, der var kendt i hele Europa for sin stamina inden for druk det var sådan lidt et, et, maskulint, øh, hvad kan man sige, øh, øh, hvad det hedder, øh, øh, adelsmærke at kunne, kunne, drikke meget. Og Christian den 4. han må altså have besluttet sig for at overgå sin far i den her død, for ved kroningen af Frederik den 2. der bliver der bestilt 32.000 liter fransk vin, hvor der ved Christian den 4. bliver bestilt 36.000, eller 68.000 liter fransk vin. Så allerede der har han altså besluttet sig for, at det ikke skal gå stille for sig inde ved hoffet. De har selvfølgelig ikke bare rendt rundt og drukket sig fuld. Christian den 4. Eske der har jo været arbejde, der skulle laves. Øh... Og øh... Så derfor så har de selvfølgelig også omgået rent professionelt. Og det kunne være sådan noget, som tjenesten inde ved Rigsrådet, som kongens rådgiver, det kunne være i krigstjeneste, de deltager begge to i kalmar hvor Eske Brock blandt andet skriver i sin dagbog, at han oplever, at en kanonkugle lander tre fingerbredder fra kongen. Det kan også være igennem retssager, hvor Eske Brock deltager i kraft af sin stilling i rigsrådet, eller diplomatiske ærner udenlands, altså hvor han for eksempel skal, jeg mener en periode, Eske Brock, han er diplomat i Rusland for kongen. Men ellers så var Christian den 4. Også på privat besøg, enten på Gammel Estrup eller ved Dronningborg, hvor Eske Brok var lensmand. Og øh, der har de ud over at drikke, en af de ting, der fremgår øh, allermest af dagbøgerne, det er, at de har doblet, altså de har spillet spil om penge. Og, og her taber Eske Brok øh, gerne nogle afsindige summer øh, i de her spil. Der er nogle historier om, at han blandt andet taber... Øh, han taber 400 ristaler her, 75 ristaler der, og øh, en af de helt særegne begivenheder, det er den 4. oktober 1608, øh, der taber han 600 ristaler til kongen i spil. Og til sammenligning, øh, for lige at få en idé om, hvor meget 600 ristaler er, så køber han, øh, kan man læse i dagbogen, den 25. september samme år, en gård for 900 ristaler, og samme dag også fire okser for 24 ristaler. Så de her 600 ristaler, det svarer altså stort set til, at han har tabt to tredjedele af en gård, eller hvad der svarer til 100 okser. Så det er enorme summer, de bare øh, spiller væk i sjov. I dag vil man måske, måske påpege, at de havde et, et uh, gambling-problem, men uh, uh, det er selvfølgelig, hvad der kan ske, når man, hvis man drikker rigtig meget, når man er sammen. <laughs> så skål på det. De her kongebesøg her, de ændrer selvfølgelig karakter, øh, når vi sådan bevæger os op i 1700-tallet. Generelt så er renaissancen en periode, hvor der er præget af meget fuldskab, øh, som I kunne høre. Øh, det kommer der i hvert fald inden ved hoffet lidt mere styr på i 1700-tallet. Øh, der er etikette og konduite, der skal følges, så der nytter det nok ikke noget at rende rundt og være øh, plørefuld. Og det, det skal handle om, her i 1700-tallet, det er, som nævnt, selvfølgelig øh, adelens rolle i forbindelse med, konge, med tjeneste for kongen. Men det, jeg vil dykke ned i her... Åh, oh, det var lige med telefonen at ringe. Den sætter vi lige på lydløs. <laughs> øh, det, det skal handle om nu her, det er øh, de her adelsfolk på Gammel Estrup's sommer- og vinterbolig. Fordi typisk så var det sådan, at vi kan kigge rundt i riddersalen her på familiens, nogle af familiens herregårde, godsbesiddelser i slutningen af 1600-tallet og starten af 1700-tallet. Der er riddersalens vægge, de er prydet med de her fine, fine vægtæpper, der viser alle familiens herregårde, der er selvfølgelig langt størstedelen af dem, de ligger på landet. Og det var sådan, at de var jo rigtig sjove at opholde sig i Æ, om sommeren, de her landboliger, når vejret var rigtig dejligt. Men om vinteren, der var det altså typisk sådan, at de her adelsfolk, de tog ind til København. Og hvis man arbejdede ved hoffet, så havde man selvfølgelig også en lejlighed, man boede i derinde i tjenesteøje med. Men i hvert fald også om sommeren. Og øhm, familien i 1700-tallet her, som vi kan se inde i spisestuen, Jørgen Schel på det portræt her, og hans kone Charlotte Louise von Plessen. Åh, oh, kom vi lige tæt nok på. Øh, de er kendetegnet ved, at de deltager enormt meget i hoflivet, der foregår i København. Øhm, København var først og fremmest den enevældige kongens hovedstad. Det var her hoffet, flåden, militæret og handlen havde sit centrum. Og under vinteropholdene i København, der deltager greveparet her i, i hoflivet. Og Jørgen Schiel som vi kan se herovre til venstre, han var derudover kammerherre. Få år senere, der bliver han medlem af det, der hedder Geheimerådet, altså der svarer til et slags statsråd. Og mod slutningen af sin karriere, der opnår han at blive øh, hovmester for kongens søn og overstaldmester for kongens stalle. Så en stor del af hans professionelle liv har også været centreret omkring øh, hovedstaden. I modsætning til Eske Brok, der kunne passe meget af sit arbejde på sin herregård rundt omkring i landet. Han havde en masse strøgås, Eske, i forhold til slægten her, der samlet rigtig meget jord. Dels omkring gammel Estrup, men så har de altså meget af deres professionelle virke i København. Og når 1700-tallets grevepar fra Gammel Estrup sammen med deres søn, Christen Sjæl, ankom til København, øh, der havde de over et par uger overnattet på kroer og hos familiemedlemmer, som man ligesom benyttede rejsen fra Gammel Estrup til København øh, til at besøge. Så rejsen til København den tog sammenlagt 14 dage fra Gammel Estrup til København, øh, altså 14 rejsedage, men man havde de her overnatninger ind imellem, så den kunne tage længere tid, hvis man nu brugte for en uge øh, hos familien. Og man medbragt faktisk ikke. De har haft en enorm tjenerstab, øh, greveparret her på, på op imod 50 mennesker, øh, der har arbejdet på Gamle Estrup med at, at passe køkkenet og bryg og søder. Og, og alt sådan noget. Øh, tjenestefolk af forskellige art. Men øh, man medbragt altså ikke vogne og heste til hele husholdet, når man rejste til København. Øh, så nogle af dem, de er rejst i forvejen for at have gjort klar til, når greveparet ankommer, og andre, de må, de må finde andre veje, end at køre med den store equipage, og det, der kan vi se, at, at, de på vejen over Fyn, nogle af de her tjenestefolk, for eksempel for kørelejligheder med lokale bønder. Ellers så kan man læse fra regninger. Vi har, haft, vi har en Ph.D., der simpelthen er rigtig dygtig, Kristine Dyrmand, og, og, har kørt det. Hele godsregnskabet fra 1700-tallet igennem her har fundet en masse interessante regninger, der viser, hvad de laver, når de er i København. Og det, de, de her regninger fra 1660'erne, de viser, at grevefamilien har deltaget i jagter, øh, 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 for eksempel. Og Men i 40'erne, der nævnes det, at de leger en loge i Den Franske Komedie, altså det teater, vi i dag kender som det Kongelige Teater. Og øh, det var blevet åbnet i 1748 som et komediehus, men var kendt under navnet Den Franske Komedie. Og øhm, fra deres kvitteringer, der viser det også, at de forsyede festdragter og at greve inden for sat hår under deres ophold i København. Så det er altså muligt, at de også har deltaget i fester på, på teatret og så videre. Og i januar måned, der var der også tradition for i København at afholde et maskebal for eksempel. Så det var sådan nogle begivenheder, man kunne forestille sig, at greveparet deltog i. Øh, vi har en anden, jeg har fundet en anden sjov dagbogsoptegnelse fra øh, en adelsmand, der hedder Otto Ludvig Raben. Fra, øh, fra hans dagbog fra 1764, og den beskriver et tæt pakket program for sådan en øh, adel, adelig tjenestemand inde ved Hoffet. Øh, og den her tjenestegør adel, tjenestegørende adel, den måtte i længere perioder øh, forlade godser, som jeg nævnte, for at arbejde ved Hoffet. Og ham her, raben her, han var ceremoni, ceremonimester, og han assisterede det, der kaldtes en overceremonimester og overhofmarskal ved formelle opgaver. Og her er der bare lige starten af september 1764, der læser jeg lige op fra hans dagbog, så vi kan høre, hvad han har haft gang i. Og der er den 1. september her, der står der, Dineret hos overhofmarskallen, prinsesse Karolines bryllup med arveprinsen af Hessen, blev celebreret ved hoffet i kongens antechambre. Hen ad klokken 8 om aften og af øverste hofpræst Kvist, øhm, derefter spisning i bundet red i appartementsalen, mit nummer 26 var sammen med Grev Inde den ældre. Husene omkring slottet var illumineret. Ved midnat gik hver til sit. Min svoger, kammerherre vidfelt fik det hvide bånd. Altså Dannebrosorden. 2. september. Har fuldt den ældste prinsesse to gange i Slotskirken. Om morgenen var det Pastor Blok. Om eftermiddagen den tyske hofpræst, herr Blume, dinerede i rosen hos enkedronningen. Og så supperede han hos overhofmarskallen. Nummer 3. 3. september. Kur hos prinsessen. Og jeg har haft den ære at præsentere Admiral Rømmeling, den unge greve altså det her grevepar på Gammel Estrup, deres søn, og Monsieur, Monsieur Bylov, kammerherre hos dronning Juliane, for hende. Om eftermiddagen bal og spisning i bundet Rede hos kronprinsen, hvor hans majestat kongen, prinserne og prinsesserne sammen med hele hoffet var til stede. Prinsesserne dinerede også hos kronprinsen og så dinerede og supperede han senere hos marskalbordet. Så der er altså blevet, de er, der er blevet kørt meget mad ind i den her periode, kan vi forstå. Den 4. september, den regerende dronnings fødselsdag, prinsesserne dinerede hos kronprinsen. Der var bal og spisning i bundet rede ved hoffet, illuminationer i byen. Min søster Eleonoras bryllup med unge grev Sjæl, igen kristen Sjæl her, grevparets øh, søn, blev også deklareret denne dag. Dinerede og supperede ved marskalbordet. Og så 5. september Kongen, dronningen og prinsesserne dinerede ved Inkedronningen og tog afsted til fredensborg. Midt på dagen havde den ældste prinsesse den noget at tage afsked med mig, og jeg havde den ære at ledsage hende i vognen med dronning Julie. Julie, eller Juliane, øh, dinerede hos overhofmarskallen, min bror Sigfred, Sum, sumhaken og jeg tog hjem i åbne vogne. Så spændede de natten i kø, og 6, 6, 6, øh, 6. september kørte de til Christiansholm. Så det er altså lige fem dage med at spise og underholde inden. Eller at, øh, hvad det hedder. Og assisterer med de her øh, opgaver øh, inde ved hoffet. Og den her tætte og fine omgang øh, med hoffet, den foregår øh, en del af 1700-tallet igennem. Og I kan høre. Der, der har været nok at se til, selvom det nu ikke. Øh, man kan have svært ved at forestille mig så, hvordan det der med at, at spise og øh, drikke med kongen har været et arbejde. Men altså det. Øh, jeg tror, det har været ret anspændt, anspændte situationer, det her, det her med at deltage i de her selskabeligheder. Det var jo en af de eneste måder, man ligesom kunne stige at den her sociale rangstige under Edevinden på. Så der har været nok at se til. Af andre øh, forskellige typer af tjeneste, man selvfølgelig kunne lave i, i 1700-tallet, der er militærtjenesten og, og det politiske arbejde selvfølgelig også en vigtig del af det. Og ham her, Kristen sjæl, som vi hørte om i Dagbogen, han hænger herinde i salongen på Gamle Estrup. Vi kan se ham der. Øhm, vi har desværre ikke hans kone herinde. Hun hænger et andet sted. Øhm, hvad det hedder. Øhm, og, øh, og historien her, øhm, den er, går på, at gesanten herover, han er det, øh, diplomat i Rusland. Øh, det man kalder en gesandt. Øh, og der skal han altså løse en politisk situation, og vi har dækket ham mange gange med enke sig inden Katarina den Store her, øh, men han ender altså med at miste øh, livet øh, i en ung alder derovre, øh, sandsynligvis af en forfejlet koppevaccination, men der går alle mulige rygter om, at han er blevet myrdet. Hans søn her, Jørgen Schiel, han er kendt for at formøble hele formuen, men han har også en øh, tjeneste øh, i forbindelse med, øh, blandt andet at han gør militærtjeneste, og han er med til at bygge under englænderkrigene her i starten af 1800-tallet, bygge og forbedre en masse skanser rundt omkring på Djursland, Øhm, jeg tror, han bliver løjtnant og, og skal altså øh, administrere det her, øh, øh, hvad det hedder, øh, forsvar øh, rundt omkring langs kysten. Og øh, hvad det hedder, øh, han er kendt for at bruge en masse, masse penge ham her i Og øh, og han ender der også med øh, som privatperson at øh, sponsorere et marsorkester til øh, til til de her en af de her delinger øh ved, ved de her skanser så, så den får ikke for lidt med liv og glade dage. Her der er, på den her tid 1700-tallet der er der som I kan høre en meget meget tæt øh, forbindelse til kongehuset og det eksisterer egentlig også langt op i 1800-tallet hvor vi er på vej op nu. Øhm, men Nu skal vi lige op. Vi er kommet op i billardsalen og jeg plejer lige at tage en lille pause for at se, om alle de er kommet med her, om der er nogle sjove spørgsmål. Hmm. Der er lige forsvundet en lille, lille stykke af min, af mit manuskript. Nå, det går nok. Øh, det, det skal handle om her heroppe i 1800-tallet, det er øh, kongebesøg øh, på Gammel Estrup. Der har vi i midten af 1800-tallet, 1860'erne, der har vi øh, nogle ret sjove kilder. I 1862, der har vi nogle ret sjove kilder på øh, et kongebesøg fra Frederik 7., der besøger Gammel Estrup. Og det går altså ikke stille for sig her i 1800-tallet, når kongen han kommer på besøg. I 1849 der har vi haft øh, grundloven, der har stækket både kongehuset og adelens magt betydeligt, øh, hvad det hedder. Og, men, men den her pomp og pragt, der er omkring kongen og omkring kongebesøg, den fortsætter altså øh, op i 1800-tallet her. Så når når kongen han melder, at han skal på gennemrejse for eksempel igennem et område, øh, så kan de her grevefamilier altså finde på og øh, og egnen kan finde på at, at at stå på den anden ende for at få kongen enten henholdsvis til at besøge dem, men også under et besøg simpelthen øh, at gøre at gøre kongen øh, øh, hvad det hedder hvad det hedder øh, at imponere øh, kongen under de her besøg her så der, der er en, vi har nogle ret sjove kilder også fra øh, hvad det hedder Lolland. Øh, hvor øh, Christian den 8. Øh, lidt tidligere skal på besøg, bare lige for at, at rammes op. Og, øh, og kongen han skal på ferie. Og, og for at komme på ferie, der tager han rejsen over Lolland. Og han vælger i den forbindelse, eller i den forbindelse der starter der først og fremmest et helt arbejde for de her grevefamilier Med at få kongen til at lægge sin vej forbi øh, deres herregårde. Og de tre hovedroller vi har. Det er familien på Knuttenborg her, der ligger her. Og familien på Christiansæde her. Og familien på Ålholm hernede. Og de slår alle sammen om at få øh, kongefamilien på besøg. Og øh, familien på Ålholm, de er meget vedholdende holdende på at gerne vil have kongen på besøg. Men øh, ender. Øh, Ender altså med kun at, at få et T-selskab øh, i kalenderen, hvorimod kongen vælger at deltage i tafler på både Knuttenborg og Christians altså at spise. Øh, der er nogle ret sjove historier, der knytter sig til det her del, så er hele lokalområdet øh, mødt op på Knuttenborg. Der øh, har vi en historie om, at at de står i haven, ude foran alle, hele det lokale sovn og alle de lokale beboere og hver gang der bliver skål, der bliver ud, øh, udråbt en skål indenfor, så vifter gardneren der, der på grevens noget er blevet inviteret indenfor, han vifter øh, en lille serviet ud af eller en lille klud ud af vinduet, og så råber alle de folk der er kommet for at se på kongen ude i haven, de råber hurra, hver gang der bliver skålt, øh, hver gang man skåler inden, indenfor. Det, det har været en meget øh, særlig oplevelse. Og på Christian's sæde, der har vi øh, nogle sjove historier om at øh, en anden øh, hvad det hedder, gårdejer på en af de lokale gårde, han får øh, i det, kongen skal lægge vej forbi hans gård, der har han simpelthen øh, fået hvidmalet øh, to husmænd, stakkels husmænd, der står foran hans herregård som sådan nogle levende hvide skulpturer. Øh, så man er altså, man er altså gået, man, er, øh, ja, man har virkelig lagt sig i selen for at imponere. Og vi har også nogle ret sjove beretninger om om kongebesøget her på Gammel Estrup. Og det kongebesøg her, det er under vores greve og kammerherre, Jørgen Sjæl, som vi kan se her inde i soveværelset i vores 1800-talske makker. Han hænger deroppe på væggen med sin kone, og vi kan lige komme lidt tættere på, fordi han har et fantastisk overskæg, som, øh, som man ikke må misse. Det her kongebesøg, det er så for Frederik den 7. i 1862. Og... Øh, her skal han besøge Gammel Estrup, og han har taget kongen Frederik den 7. af Danner. Han er taget fra Aarhus til Randers med to. og derefter så er der simpelthen fra Randers en hestekonvoj, der følger kongen og grevinden hele vejen til Gammel Estrup Herregård. Og vejene og byerne på den her tur, de er illumineret, altså der er folk, der har sat lys og lamper med kulørt papir i vinduerne osv. Øh. Og, og hver gang man, han kommer til et nyt område, for eksempel både i Assentoft, Slyngborg og Fagsing, som er nogle øh, mindre byer omkring Gammel Estrup her. Øh, der har man lavet sådan nogle kæmpe store, bemalede æresporte og smykket med grandvivelander og alt muligt andet i forbindelse med kongens besøg. Og det vi har nogenlunde de samme fortællinger fra Lolland. Øh, det der er sjovt, det er, at nogle af de her øh, lokal, lokalbefolkningen de faktisk. Øh, til tider kommer op og skændes der kommer nogle uoverensstemmelser og øh, imellem nogle af de her øh, hvad det hedder ridende hestekonvojer. altså de her lokale folk der har sat sig op på hesten og, og rider kongen i møde og følger øh, kongefølget, øh, der kommer altså nogle øh, nogle skænderier imellem dem om hvem der skal følge og ride med kongen fra hvor, hvor til hvor, øh, så det har altså man har altså virkelig været været øh, været op og ringe over det her besøg. Øh, og det, det ender med, at greven her, da øh, kongen han endelig kommer til Gammel Estrups enemærke, altså der, hvor Gammel Estrups jord begynder, øh, at greven møder kongen. Og der har han altså stillet greven her med et øh, seksband af sorte heste øh, for at følge kongen videre. Men, øh, men øh, kongen han gider altså ikke at skifte vogn. Og det er til stor ærgelse for, for den øh, kusk, der nu ellers havde sådan en glæde sig til at, at få lov til at køre med kongen. Men øh, han får nogle drikkepenge. Øh, som et plaster på såret. Og da kongen så endelig kommer hen til Gammel Estrup, øh, der har man ind mod slottet, mod den her øh, allé, der er gået ind til slottet, eller herregården, der har man stillet alle sine øh, orange, altså citrustræer og laverbærstræer op øh, langs den her allé, så der, så, øh, så kongeparet øh, er blevet mødt af en masse, masse øh, fine frugter og planter med flotte farver. Og så har man fået... Øh, oprettet et, en kæmpestor æresport af en arkitekt, formet som et tårn. Øhm. Og så skal kongen ellers til at spise inde i Ridersalen på Gammel Estrup. Der er 50 gæster, og, øhm, og de, jeg har menuen her, øh. som de har spist. Og den har stået på, og jeg læser bare op fra starten af, den har stået på Østers. Så har den stået på skildpadesuppe. Suppe. Så har den stået på melon, og så har den øh, stået på kroketter, øh, eller krokets og salpisson. Øh, formoder jeg, at det udtales. Øh, og så har den stået på spækket oksefilet, garneret med sovs, Så har den stået på, eller sauce, undskyld. Så har den stået på fisk. Så har den stået på unge kalkuner à la chevalier med trøfler. Aspars med bajonskænke. Grønne ærter, flamske sild. Strasburger gåselever på steg, stilton ost, kold budding, fuglevildt, kompot, salat, kager, is, biscuits, marings og dessert. Øh, så man formoder, at kongen han er blevet med, og der var egentlig også planlagt, at Frederik den 7., der var meget arkeologisk interesseret, skulle ud og, og se på egens seværdigheder efter den her middag, og det havde øh, Byens borgere selvfølgelig også ventede enormt meget på. Men øh, det ville kongen ikke. Så han venter. Han bliver simpelthen på gammel Estrup. Øh, indtil de tager hjem om aftenen. Øh, senere ved tiden. Øh, der var nok en masse der blev skuffet. I hvert fald så lyder historien på. At nogle af de her bønder. De skulle være brudt ind i ridersalen. Og øh, i kongens omklædning. Under den her middag. Og øh, der var altså nogen der skulle have prøvet. Kongens fæs. Og vi kan lige se et. Billedet af Frederik den 7. han er portrætteret typisk, eller gerne portrætteret med sådan en fest på her, som vi kan se på den her lille øh, miniature, tror jeg det er. Øh, og vi har også nogle af de her liggende inde i vores tårnværelse. Det er også en del af, af tidens måde det her med at have en fest på, når man for eksempel øh, spillede billiard, og var lidt mere øh, afslappet i tøjet. Men... Øh, der er altså historie om, at nogle af de her bønder, de skulle også være brudt ind i omklædning, og, og den her kongelige fest, den skulle være gået på tur imellem bønderne. Øhm, de blev selvfølgelig gennet ud igen. Og øh, efterfølgende, der kan vi se, at den her menu, der er blevet serveret på Gamle Estrup, den er blevet beskrevet som øh, tilstrækkelig. <laughs> Nå. Øhm, da kongen han skulle hjem, der var der overalt på slottets mure... Øh, Dannede, øh, stil, øh, hvad det hedder placerede lamper, der dannede sådan nogle forskellige kvadrater farve, øh, med farvet lys, der vekslede i forskellige farvespil imellem rødt, hvidt, grønt og blåt. Og så har der været et fakeltog ved nitiden, øh, for ligesom at, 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 lede, at sige farvel til kongen. Og øh, typisk i løbet af slutningen af sådan nogle besøg, der er folk blevet forfremmet. Men øh, vores greve her, han var, han var lige blevet forfremmet til øh, kammerherre året inden. Så, så i det her tilfælde der er det en brun, der bliver forfremmet til Hofjæremester. Og det var lidt om sådan nogle kongelige besøg her på gammel Estrup igennem tre forskellige perioder. Ja, og jeg plejer jo lige at give et lille øjeblik til, at man kan sunde sig og stille nogle spørgsmål. Det kan jo lige siges, at øh, vi også. I dag som museum til tider har øh, kongehuset på besøg. Og øh, Joachim, han er jo protektor for museet, og, øh, og dronningen har været der øh, for ikke så, så, så lang tid siden i forbindelse med en udstillingsåbning også. Så, øh, så, så, så de huserer stadig på Gamle Estrup den dag i dag. Øh, men ja, jeg lægger lige øh, for døje. Alle informationerne, og så kan det være, at I har nogle spørgsmål til mig. Nu får I lidt musik. Så noget I vist at komme med derude. Jeg vil sige tak for i dag. Det her, det var anden sidste livestream. Hvem ved for hvor lang tid. Men i hvert fald sommeren igennem, der holder vi øh, rigtige levende omvisninger, kunne man måske sige. Ikke virtuelle omvisninger rundt omkring på, øh, på herregårdens områder. Og det er også rigtig spændende. Så det vil jeg opfordre øh, jer til at deltage i derude. Man kan finde oplysninger om det på vores hjemmeside og, og, og på vores Facebook her. Næste gang er äh, sidste gang. Jeg ved ikke, det kan være at vi finder på et eller andet sjovt og spændende øh, for at fejre. Eller hvad kan man sige. Men i hvert fald så, øh, så skal I have tak for denne gang. Og øh, jeg håber vi ses. På onsdag til sidste omvisning. For nu vel at mærke. Så tak for i dag, og øh, I må ud og nyde det gode vejr. <laughs> hej hej.